Jeg ser Helena. Hold kæft, hvor er du smuk, mand. Jeg sagde det til dig i bilen, du kom ind. Og det tog pusten fuldstændig fra mig, da du kom ind i kirken. Og det gjorde det. Altså, der havde jeg svært ved at få vejret. Du er også en meget rummelig mand i relation til børnene. Sådan som jeg oplever dig, så tager du i allerhøjeste grad ansvar og yder dit i en børnefamilie. Og du giver det, der skal til for, at samlivet fungerer. Og det har du min dybeste respekt for. Vi ved, at jeres kærlighed bevarer ved. For I kan jo næsten ikke holde fingrene fra hinanden i to timer. Vi ved også, at I har lært et ønske om at få en lille pige til jer. En lille søster til jeres to drenge. Og det skal nok komme, når Helena drøser persille i sengen og inviterer Simon hjertelig velkommen. Der møder man ofte royale hovedpersoner, prinser og prinsesser. Og godt nok så har ikke nogen af os kongelige blod i årene, men du kom der ind i mit liv som en anden prins på den hvide hest. I vores eventyr, der er den smukke hvide hest bare byttet ud med et benzinslugende og oliedrøbende monster af en bil. Og du har en evne til at få det bedste frem i mig. Jeg føler mig mere værd, når du er der. Jeg føler mig elsket, holdt af, hjulpet og støttet. Så du er min bedre hund. Og selvom du nok ikke altid har forstået, hvorfor jeg valgte dig dengang, så har jeg en følelse af, at det er mig, der er den heldige. For det er ikke altid, man finder en, som for alvor er ens bedste ven i tykt og tyndt. Det gjorde jeg. Og derfor føler jeg mig her. Så jeg ønsker jer et godt, spændende, begivenhedsrigt, givende, lykkeligt ægteskab og liv sammen. Og så vil jeg bede gæsterne om at rejse sig. Så vi tager trefoldigt leve, og så tager vi det lille, korte frække. Hvis I ikke ved, hvad det er, så lytter I bare. Simon og Helena, længe leve. Hurra! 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 Så et lille kort fræk. Hurra!